Jeg sidder pt. Jeg kan slet ikke overskue mit liv, seriøst. I dag om en uge har jeg min første mundtlige eksamen, og det er oldtidskundskab. Og der mangler jeg sindssygt meget at læse op til nu. Det er et vildt stort fag i forhold til dit C-fag. Jeg er lige på vej over i fitness. Klokken er sådan cirka 7. Og jeg har læseferie i dag. Men jeg har slået mig sammen med nogle af tyserne fra klassen, som også har trykket oldtidskundskab. Og så laver vi sådan et dokument her sammen. Jeg ved ikke, om I kan se det, men sådan et docs-dokument, hvor vi bare sådan skriver alle sådan noter ind og sådan... Fordi ellers så er det simpelthen en umulig opgave at nå det hele. Okay. I dag der skal jeg til eksamen. Jeg skal op til oldtidskundskab. Så det skal nok blive rigtig godt. Lige nu er klokken sådan cirka 8, og jeg skal op klokken 10. Så nu er jeg kommet hjem fra oldtidskundskabseksamen, og det blev med et 10-tal. Og det er okay, jeg ville gerne have haft det at være et 12-tal, og jeg synes også, at min præstation var til et 12-tal, men de sagde, at jeg snakkede for hurtigt. Så det blev det desværre ikke til. Det heller ikke. Vi spiller det her spil. Vi har et andet spørgsmål. Ja, kønnenes kamp, og jeg er her, og Sæbefyren er meget længere end mig. Hej, jeg er lige kommet hjem ind fra min kæreste, og jeg skulle lade af til det, og det fik jeg bare overhovedet ikke gjort, fordi jeg bare har været hjemme hos ham hele dagen. Det var vildt dumt, og jeg har bare været vildt dårlig humør i dag. Ramte mig lige lidt med den oldtidskundskabseksamen i går, og jeg ved godt, at det er vildt privilegeret at sige det, jeg kommer til at sige nu, men eftersom jeg gerne vil ind på medicinstudiet, så er jeg bare nødt til at tænke på min karakter helt vildt meget, og det er helt vildt træls, at man ikke bare kan være sådan, jeg gjorde mit bedste, men hvor ville jeg bare gerne have haft 12 i den der eksamen, og jeg synes bare, jeg gjorde det virkelig godt, og nu går jeg bare og bunker mig oven i hovedet over, at jeg ikke gjorde det bedre, og at jeg ikke læste mere op, og jeg kunne også have forberedt mig noget mere, og sådan... Hvorfor er det, jeg ikke bare vil læse noget, som man bare mega nemt kan komme ind på, og bare... Det er pisse irriterende. Ja, men sådan her er dagen så i dag, og det er super trælt, men ja.